Hej alle sammen. Velkommen tilbage til Minecraft fængslet, hvor vi i dag er her uden Beduna. Jeg ved ikke, hvad hun er ude at lave, men hun er her i hvert fald ikke lige nu. Så jeg tænker, jeg vil tage den her mulighed til ligesom at lave en lille overraskelse til hende. Hun har overrasket mig et par gange med ligesom at dekorere cellen. Det har hun både gjort her, og hun har gjort det nede i blok C. Og det, jeg har tænkt mig at gøre, det er egentlig ikke noget med at ændre på det, hun har lavet, men jeg er simpelthen så træt af, at vores kister er fyldt med alt muligt. Vi har endda herinde, har vi simpelthen blevet nødt til at fylde ting her i, og jeg er simpelthen så træt af det. Vi har heldigvis ikke noget over i, at det her skal fyldes ind, men jeg håber snart, vi skal ned med det her, fordi vi har rigtig meget. Og nu hvor vi alligevel lige er her, så kan vi jo lige så godt lige tage alt det her også. Sådan der. Så har vi høstet alt og sat alt tilbage, eller plantet alt igen. Og jeg snakkede på et tidspunkt om, at jeg ville flytte min lille dagbog hernede i. Og det har jeg gjort, før der var den her henne. Så vi må bare håbe, at Beduna ikke ser det. Jeg tænker ikke, at hun kigger her i. Det må være et mærkeligt sted at kigge. Men nu går jeg lige op og smider det her af. Jeg har tænkt lidt over, hvor vi ligesom kan... hvad kan man sige? Ja, hvor vi kan lave et chest room, et rum til nogle kister, og jeg har faktisk lidt en idé, og jeg tænker, at vi gør det hernede. Vi holder det lidt skjult, og så gør vi det simpelthen her. Det synes jeg er en, det ved jeg ikke, en god idé måske, tænker jeg. Jeg ved ikke, hvor stort det her rum skal være, men lad os prøve at se. Vi laver det i hvert fald lige lidt højere. Skal vi også fjerne? Ja, vi fjerner også den der. Sådan der. Okay, det her, det må være højt nok. Så kan vi sætte kiste, og så ikke nogen kiste, fordi det kan der ikke være, når der er noget ovenfor oven. Jeg tænker, det passer måske meget godt. Der er fyldt med lækre sager hernede. Så tror jeg, vi er ved at få lavet et stort nok rum. Jeg tror, vi skal passe lidt på med at grave meget længere, fordi der drypper vand ned, der er mos over det hele. Jeg tror måske, at vi skal passe på, at vi ikke lige pludselig havner i kloakken eller et eller andet. Og så er vi pænt opdaget, hvis vagterne kommer for at kigge, hvad der sker nede i kloakkerne. Så jeg tror, at... vi skal nok passe lidt på med at grave meget mere, men det her, det bliver vores kisterum. Der er godt nok lidt ulækkert, men jeg henter lige nogle ting, som vi kan crafte med. Jeg tænker, vi kan lige så godt smide det her i. Der har vi alligevel alt muligt andet, vi ikke skal bruge til noget lige nu. Så lad os se. Jeg mener, at der er noget her, som vi kan bygge af. Jeg synes i hvert fald, at vi skal have en crafting table dernede. Også når nu alle vores ting kommer derned. Og så skal vi have nogle kister. Jeg ved faktisk ikke, er det ikke noget med, man kan gøre sådan her? 7 kister. Vi prøver lige at se, om 7 kister er nok, eller for meget, eller for lidt, eller hvad det nu ender med at blive. Lad os prøve at se. Jeg tror, hvis vi sætter kiste der og kiste der, det var det, jeg sådan snakkede om, så kunne vi sætte kiste. Det var overhovedet ikke nok. Men så kunne vi måske sætte crafting table her, sådan der, og så sæt den der. Hver gang jeg kører min markør hen over torchen, så bliver der sådan lyst. Det er lidt nice, det kan jeg meget godt lide. Nå, men vi skal i hvert fald op og have lavet nogle flere kister. 7 var slet ikke nok. Så lad os prøve at se. Jeg tror bare, vi tager, det ved jeg ikke, skal vi tage halvdelen af det her? Bum, planks, sådan der. Og så ser vi, hvor meget giver det? Det giver 7 igen. Så laver vi lige, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor mange vi skal bruge. 2 til måske. Vi prøver. Det er mit. Giv mig det. Sådan. Vi prøver lige med 9 her. Så lad os prøve at se. Hvor bliver det rart, når alt bare er samlet hernede. Og så gør vi sådan der. Og så kan vi have en fælles en herover. Så kan det her være mit. Det kan være Bedunas. Og så kan vi lave noget fælles her. Vi skal lige bruge 2 til. Så det var meget tæt på. Så vi skal bruge 2 til, og så skal vi bruge nogle skilte, tænker jeg, så vi ligesom kan vise, hvem der er hvad. Eller hvem der ejer hvad. Hvem der er vises. Kan man sige det sådan? Vi har 2 der. Har vi nogle skilte overhovedet? Jeg tror ikke, vi har nogle skilte, men vi har i hvert fald herinde, mener jeg. Yes, der har vi lidt sticks. Så lad os prøve at se. Lad os prøve at se. Det var ikke den, jeg skulle bruge. Det var her, jeg skulle bruge det. Og så skal vi bruge 3, tænker jeg. Om det lavede lige 3. Fantastisk. Vi skal bruge en iron door. En dør. Det tror jeg heller ikke, vi har. Så vi skal bruge 6 af dem der. Og så laver vi lige en dør. Og den laver vi også 3 af gangen. Det gør den. Men så har vi.
Hvad skal vi mere bruge? Vi skal bruge noget lys. Jeg tror muligvis, jeg har nogle torches herinde. Lad os prøve at se. Torches. Yes, vi har nogle der. Så kan vi sætte dem her for hyggens skyld. Lad os prøve at se, hvor et hyggeligt rum det bliver. Up. Sådan der. Okay, og så kan vi sætte det her. Kan vi sætte sådan der. Og så kan vi sige her, så skriver vi fælles og laver en pil. Og så kan vi her sige Trendnix, en pil, og Bedunas, eller bare, jeg ved ikke, Trendnix Beduna, sådan. Og en pil. Sådan der, hvor fint. Og så skal vi have torches, så her bliver fint herinde. Skal den være der? Hvor skal vi sætte den? Åh nej, sådan. Det ved jeg ikke. Ej, hvor er det ulækkert med alt det der vand, der bare drypper ned. Lad os sætte den der. Det kan være, den der torch begynder at gå lidt ud eller et eller andet på grund af alt det her vand. Men her har vi simpelthen vores kisterum. Og jeg kan godt lide at have en torch på mig, men resten kan vi jo ligesom putte her i. Så lad os sige, hernede der putter vi alt det, der har med, hvad hedder det, med træ at gøre. Bum, træ. Så har vi noget... skal vi sætte den her op måske? Iron og sådan lidt. Og så begynder vi lige at gå op og se, hvad vi har af forskellige ting. Hvad har vi her i? Det her skal i hvert fald ikke være her. Og så går vi herind og ser, hvad har Beduna af gode sager? Hun har mange ting. Jeg tænker, at nogle af tingene kan vi godt lade blive heroppe, som f.eks. de her keys og poletter, som vi har. Dem kan vi jo godt lade være, men det her må vi f.eks. ikke have. Så hvis vi lige pludselig bliver opdaget i at have det, jamen, så er det ikke så godt. Jeg mener heller ikke, at vi må have læder. Ja, fordi man kan lave armor ud af det. Dem her synes jeg bare ikke rigtigt, vi skal bruge til så meget, så dem kan vi godt lægge derned også. Og dem her må vi heller ikke have. Og så tænker jeg, at vi kan lade de der tre være til hende. Og så tager vi de her to økser. Hvad har jeg? Jeg har også det her, vi gerne må have. Så har vi det her, jeg ikke må have. Og jeg har åbenbart ekstremt mange økser i min. Dem der kan vi også lade være, for dem kan vi bruge. Lad os prøve at se. Hvis jeg har de der to og... de der to økser. Så kan vi tage resten af økserne med. Hvordan ser det her ud? Okay, så har hun tre og to almindelige økser. Lad os gøre sådan her i stedet. Så får hun også dem der. Og ja, det er fint. Jeg tror, det er ganske udmærket. Så er det bare lige med at dele op med, hvad der er deling og hvad der ikke er deling. Vi skal selvfølgelig også bruge en dør. Fordi ellers så, hvorfor skulle jeg have lavet døren, hvis ikke vi skulle bruge den? Den sætter vi der. Sådan der. Jeg kan godt lide, at Iron Door ikke siger noget, så derfor så bruger vi dem. Så lad os se her. Træ, har vi noget med træ her? Nej, ikke rigtigt. Men vi kunne også have sten sammen med, måske. Sten her. Sådan der. Vi har også nogle sten der. Så skal vi lige sørge for, at det her, det er mit. Jeg tror faktisk, det var Bedunas, men altså, ingen af det fejler noget. Og sådan der. Og så tager vi... Jeg ved ikke rigtigt, hvordan vi skal dele det her op. Vi kan sige herop, der har vi alle de her ting her. Sådan der. Og så har vi også økserne nede under. Og så kan vi have dekorative ting heroppe. Og det her hernede. Det er ikke fordi, at det er super ordentligt, men det er bedre end ingenting. Jeg har noget kul på mig og noget jern på mig. Det kan vi gå op og smelte. Og så, ja... Så tænker jeg, at vi går hen og miner eller et eller andet, tjener nogle penge på en god gammeldags måde. Jeg kunne godt tænke mig at gå ned med det her, men jeg føler også bare, at det er noget, vi burde gøre med Beduna. Og jeg har den ekstra økse der. Den havde jeg faktisk ikke set. Nå, lad os prøve at se. Øj, iron. Er der iron i nogle af de andre? Der er i den der. Okay, så lad os lige se. Vi har fire. Vi kan gøre sådan her. Der var ikke noget i den. Sådan der. Og så siger vi, del op i halv og del op i halv. Så siger vi, du kommer der i. Du kommer deri, du kommer deri, og du kommer deri. Og så siger vi igen, del op i fire. Sådan der. Og der. Og sådan. Og sådan. Og så kan vi lægge det her i. Selvom at det her i princippet er min kiste, og det her det er Bedunas kiste, så deler vi jo selvfølgelig alt det her. Det her op, det er vores egne, eller hvad man siger. Men sådan noget som det her, det deler vi jo. Det er jo ikke fordi, at vi holder det totalt skjult for hinanden og sådan. Men så hernede, det er jo ikke fordi, at jeg har noget, hun ikke må have og sådan, lige på nær min dagbog selvfølgelig. Men det er bare rart at have ligesom sit eget, og så kan man jo godt sige, hvis man lige pludselig har fyldt alt det her op, at man så siger, ved du hvad, Beduna, jeg låner lige en plads til en økse i din.
Altså, det kunne man jo godt. Vi sætter bare lige den her økse her, for den skal ikke ligge i bedunas. Det behøver den ikke, når vi stadig har plads i fælles. Vi kan lige tage det her igen, for det er allerede groet. Sådan. Jamen altså, så har vi da udrettet lidt i dag. Det tog faktisk ikke så lang tid, som jeg troede, det ville. Fordi jeg egentlig havde en plan om, hvad det var, jeg ville. Og så tager det bare ikke så lang tid at bygge det, når man ved, hvad man vil, og man har ressourcerne til det. Så tager det bare ikke så lang tid. Der var ikke noget hernede, der kunne grues. Men nu har vi simpelthen et fedt kisterum. Sådan. Jeg overvejer faktisk en lille smule at tage halvdelen af det her. Og så siger jeg, at så kan Beduna også tage halvdelen af det. Jeg overvejer det altså lidt. Kommer der nogen? Nej, okay. Det lignede lige, at de der var på vej ind hos os. Det må de altså ikke. Hvis der er nogen, der kan låse op for vores dør, så er det simpelthen ikke særlig godt. Ui. Okay, han render bare rundt derude og lader som ingenting, tror jeg. Ej, se, den er groet. Vi planter lige en ny. Jeg tænker, er det ikke det, vi gør? Er det ikke? Jeg prøver lige at få fat på Beduna og høre, om det er i orden, eller om hun er bange for at gøre det selv. Jeg er faktisk lidt bange for at gøre det selv, nu hvor jeg tænker over det. Ved I hvad, venner? Jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvor hun er hen. Og nu er det ved at blive nat, så jeg tænker, at det er det perfekte tidspunkt at gøre det på. Så nu gør vi det bare. Jeg skal bare lige finde vores celle. Den er lige her. Sådan der. Jeg kunne simpelthen ikke få fat på hende. Så jeg skriver en lille note, og så gør vi det bare. Ui, vi kan lige tage den der på vejen. Sådan der. Jeg river lige hurtigt en lille side ud af min dagbog her. Og så skriver vi en lille note til Beduna. Vi skal også lige have den der. Så skriver vi simpelthen her. Hej Beduna. Vi skriver det måske herop. Hej Beduna. Jeg har taget halvdelen af alt wheat og brød og seeds. Og solgte det på det sorte marked. Sådan der. Resten er dit held og lykke. Knus. Trendnik. Man skal lige huske at lave sådan en her faktisk. Trendnik. Man skal lige huske at gå lidt ud til siden. Sådan der. Sign. Book title. Den skal hedde til. Note til. Vent, den, vi er faktisk ikke færdige. PS, lad være med at spørge, hvor jeg har papir fra. Fordi det skal man ikke spørge om. Note til Beduna hedder den. Sign and close. Sådan der. Note til Beduna. Sådan der. Yes, den ligger vi lige i midten af det hele. Og så tager vi simpelthen alle delen. Jeg tænker, hun må gerne få de der 12. Det er fint. Vi tager, hvad er halvdelen? Hvor mange er der? 1, 2, 3... 4, 5, 1, 2, 3, 4. Så tager vi halvdelen af den der, og lægger det der. Og så er der der, der og der, og så tager vi halvdelen af den der, og vi tager halvdelen af den der, og vi... irriterende. Okay, vi gør sådan her. Så har vi 50, og hun har 49. Nej. Sådan. Det skal også være fair. Jeg gør det først. Og se, nu er der faktisk rigtig meget af det, der er groet. Men vice versa. Nu prøver vi det her. Jeg skal lige have et crafting table. Den har vi her. Sådan der. Yes, mand. En kan vi lige gøre så her. Sådan her. Bum. Og der. Ej, og så har vi lige nok til 3 til. Fedt, mand. Okay. Nu skal vi prøve at gå ned i det sorte marked. Det rigtige sorte marked. Det vi fandt, Beduna og jeg. Lad os prøve at se. Hallo? Okay, jeg tror ikke, der er nogen. Nu er det blevet morgen igen. Så er det måske ikke et voldsomt godt tidspunkt at gøre det her på. Der er noget til salg her. Nej, okay. Det gælder om at holde øje med, om der er gode ting, de sælger der til salg. Fordi at nogle gange, så bliver folk bare smidt ud af fængslet, fordi de ikke betaler nok til, at de ligesom kan få lov til at beholde deres celle. Og det er lidt tavligt, men vi skal passe på ham der. Okay, sådan. Og så nogle gange bliver de bare smidt ud, uanset hvor mange ting de har i cellen. Og det fandt vi ligesom ud af, at nogle gange, så blev der altså efterladt nogle ret vilde ting. Nu skal vi se, om jeg kan huske, hvor vi skal hen. Jeg tror, det er hernede. PvP-zone. Okay, det er noget med, at vi skal ned et eller andet sted. Her, hvor er det?
Jeg tror, det er her. Ej, der er folk dernede. Okay. Der er meget mørkt, så vi kan lige gøre sådan her. Og så skal vi ned, tror jeg. Vi skal ned. Jeg fik lige en pickaxe. Fedt. Okay, han har svær og alt muligt, men han havde ikke noget imod mig. Det var da heldigt nok. Okay. Yes, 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 yes. Prøv lige at se her, venner. Så er der ingen PvP her, og nu skal vi bare lige finde vej. For det er jo ikke helt sikkert, at jeg lige kan huske, hvad vej det var. Lad os prøve at se, lad os prøve at se. Den her vej måske. Og her. Ah, men altså, jeg fandt det. Jeg fandt det. Okay. Så vi kan sælge frø, og vi har ret mange frø. Og vi får 100 for dem, så det er ikke voldsomt meget, men det er lige lidt. Og nu har vi ikke nok til at sælge mere. Okay, det er også i orden. Så skal vi have sugar. Det kan vi gøre her. Bum. 49. Sådan der. Dem kan man så heller ikke sælge sådan i stykvis, virker det. Og 32, så det kan vi gøre 3 gange. Nu skal altså folk gå deres vej. Jeg er lige ved at sælge her. Gå væk med jer. Ui, folk prøver at slå og alt muligt. Folk vil gerne til. Nå, men jeg vil altså også gerne til. Oh my god, prøv at se. 21.500. Jeg ved ikke lige, hvor vi får det der fra. Vi har i hvert fald ikke noget. Det der kan vi ikke sælge mere af, og det der kan vi heller ikke sælge mere af. Men så har vi jo altid det rigtige sorte marked også. Der mener jeg bare ikke, man kan sælge sugar eller seeds for den sags skyld. Så jeg tror, vi lægger det her ind tilbage i kisten, og så kan Beduna få glæde af det. Nu skal vi bare finde ud herfra og tilbage i sikkerhed i vores celle. Fordi, nej. Det var en forkert vej. Jeg hader at være et sted, hvor folk faktisk må slå. Jeg hader at være et sted, hvor jeg ikke kan finde rundt. Ah, hvor er jeg hen? Hvor er jeg hen? Okay, det er den her vej. Det er den her vej. Og så, okay. Og så skal jeg bare være sikker på, at der ikke er nogen her, der vil slå os ihjel. Super. Og så går vi op her. Og skynder os hjem, skynder os hjem. Og hvordan var det nu, vi kom op her? Fordi det er jo noget med, at man ikke kunne komme ud det samme sted, som man kom ind. Jeg tror måske, jeg er gået rigtigt nu, faktisk. Okay. Go for it, go for it. Sådan, sådan, sådan. Og så ud her, sådan. I ikke PvP. Okay, her der er vi i sikkerhed. Sådan, nogenlunde. Jeg tror stadig, vagterne kan slå en, faktisk. Men der er ingen årsag til at slå mig jo. Det er jo bare en lille mig. Reset bolden. Ej. Hvor sjovt. Nå, det har vi ikke tid til. Jeg tror, de der holder øje. Så jeg tror bare, vi skal run for it. Og nu kan vi selvfølgelig ikke run for it. Men lad være med at følge efter. Hvor er de henne? Hvor blev de af? Løb de derhen? Er det dem? Jeg ved det ikke. Oh my god. Vi skal bare tilbage i cellen. Og det er lige med det samme. Han har... Okay, var det en pickaxe hele tiden? Okay. Hjemme. Ude godt, hjemme bedst. Jeg tror faktisk, de var efter mig. Ej, det var simpelthen... Det var rigtig hårdt for mig, faktisk, synes jeg. Mentalt, men... Sådan er det. Nu tog vi jo faktisk ikke rigtig halvdelen alligevel, gjorde vi. Egentlig har vi bare slet ikke rørt de der brød, men whatever. Så skal vi lige ned her og lige sætte den her pickaxe herind, fordi nu gælder det om at holde orden her, og der skal man være lidt efter Beduna, fordi hun er ikke den allerbedste til at holde orden, men det finder jeg nok ud af med tiden. Det bliver simpelthen det for dagens episode, om ikke andet, så jeg håber virkelig, I kunne lide, hvad I så, og selvom Beduna ikke var med. Hvis I kunne, så smager gerne at smide videoen et like, fordi så bliver jeg mega glad. Husk at smage gerne at abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det. Og hvis I kunne tænke jer at finde ud af, hvad Beduna har lavet i dag, så er der et link til hendes playliste lige nede i beskrivelsesboksen. Og så håber jeg virkelig, at vi ses i min næste episode. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej.